min omgangskreds, de sætter simpelthen nogle sindssygt høje krav, som bare er umulige at leve op til. Altså, det er jo, de forventer noget, som bare ikke kan lade sig gøre. Altså, det er svært. Jamen, det er lidt som at løse den sværeste sudoku i verden. Uanset hvilke tal, man sætter ind i tabellen, så går den bare ikke op. Kasper er en legende inden for den medicinske verden. Mit navn er Kasper, og jeg er født for fedt. Spændende, hvis det ikke er helt. Hej, hey. Kasper. Ja. Super. Perfekt, kom ind for. Hej. Den er vældet, hvis det er lige så. Ja. Kasper, vi tager bare de spørgsmål, jeg har sendt til dig. Jo. Det er helt fint. Ja, det er super. Ja, det er super. Ja, jeg har jo så oprettet en Instagram-account, for ligesom at kunne skabe noget opmærksomhed på min sygdom, og ligesom måske også finde nogle andre, som lider den samme sygdom som mig, for at høre, hvordan de takler deres situationer, og hvordan folk tager imod dem, men jeg har sgu ikke fundet nogen, altså. Så. Altså, det er jo ikke, det er ikke yndlingsmad, vel, men den er god. Kan du ikke lige tage et billede til jo. Instagram? Jo, selvfølgelig. Så kan vi også følge med derude, ikke? Jo. Jamen, så kører vi, Kasper. Mm. Ej. Var der også ja. Ikke? Jo, han nøs. Nej, bare drop det. Prøv at kigge på billedet. Prøv at se. Det er derfor, jeg er her. Ser det altid sådan her ud? Altid. Du ved, altså, jeg har ingen idé, hvad jeg skal gøre. Jeg har aldrig set noget lige. Forestil dig, du er i byen, ikke, med drengene, og I tager et fællesbillede, og du ser sådan ud, men ja. I ser sådan... Ja, det kan du helt sikkert godt lægge op med. Ja. Kasper havde jo en utrolig svær barndom, og har altid hadet sit udseende. Lige siden han var helt lille, har det været et problem. Kasper, han var avisbud på et tidspunkt, og der blev han udsat for sexchikane af de ældre damer her i kvarteret. Jeg kunne se, han var bare sådan en glad dreng. En rigtig charmeur. Vi kunne bare tage alle de billeder, vi ville. Det var... Hvor gammel er han her? Jeg tror, han er 1,5-2 år på det her. Så her der er han omkring 6. Det er bare så utroligt svært. Kunne du forestille dig at se sådan ud? Nej, selvfølgelig ikke. Og især ikke i den alder. Det er så svært. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg gik utrolig meget op i fødselsforberedelse og fulgte alle rådene. Jeg hverken drak eller røg under graviditeten. Og alligevel så gik det, som det gjorde. Jamen altså, jeg har prøvet det hele. Jeg æder alt. Jeg æder lavkage med mayonnaise på. I don't know. Altså, det er jo... Jeg ved ikke, om jeg bare skal give op. Eller... Min navn er Johan. Og jeg er uddannet læge med speciale i klinisk fysiologi. For 2 år siden kontaktede Kasper mig og fortalte mig om sin sygdom. Man har aldrig set noget lignende i den medicinske verden. Hvordan kan det være muligt? Det er jo ikke nemt. Altså de kærester, jeg har haft gennem tiden, de hopper fra på grund af selvværd. Ligesom. Okay. Altså mit udseende er jo... Altså, det er jo den sygdom, jeg gerne vil have fokus på, ikke? Fordi ligesom, oh my god, han er på Instagram! Jeg har for at tage billedet. Ja, det er okay. Ja. Ja. Tusind tak! Ej, det må jeg også skylde. Jamen, sker det tit? Det gør det. Og altså, det er jo ikke noget, jeg kan lide. Altså, det er ikke, selvfølgelig er det dejligt at få anerkendelse, men... Ja, så det er jo... Det er jo derovre. Ja. Ej, jeg er sgu med... Spændt? Jeg er kraftigt med spændt. Det er sådan... Altså, jeg har ventet hele mit liv på at få de her resultater, ikke? Så er det nu. Nu er det... Nu er det sandt.
Hej Johan. Hej. Hej Kasper. Har du fået resultatet? Det kan I lige tro, jeg har. Og ærligt talt, jeg gider ikke mere. Nå? Jeg kan ikke mere. Det er slut. Slut? Hvorfor det? Jamen, ja, vi skal vel have resultaterne. Kasper har gået og glædet sig virkelig meget. Ja, ja, ja. Ja, kan vi ikke bare sidde ned 2 minutter og snakke om det eller andet? Så skal det også være hurtigt. 2 minutter? Okay. Okay. Ja. Så skynder vi os. Jamen det, der er sket, det er, at de resultater, jeg har fået tilbage fra Tyskland, de er fuldstændig hul i hovedet. Det står så slemt til, så jeg har mistet troen på den medicinske verden. Men altså, det viser sig, at din mor, Kasper, hun fik at vide under graviditeten, at hun ikke måtte drikke. Og det gjorde hun selvfølgelig ikke. Men hun drak ikke engang vand. I hele graviditeten. Så den konklusion, de er kommet frem til nede i Tyskland, det er, at Kasper, du har simpelthen været dehydreret. Du har været så dehydreret, så fedt ikke kan binde sig på dig. Har du aldrig prøvet at drikke vand, Kasper? Altså bare et glas vand? Nej, ikke rigtig. Nej. Drikker du ikke vand? Nej. Gør I det? Ja. Jamen, Kasper. Jamen, det er jo nu, kan man sige. Okay. Fedt.